Et centralt element i Mergentechs digitaliseringsstrategi er vores læringspakker. Læringspakkerne er en virtuel dør ind til undervisningsforløb, tekster, præsentationer, test, links til materialer og meget, meget mere. Al undervisningen tager afsæt i læringspakker og giver på den måde elever og undervisere nem adgang til alle forløb. Med læringspakkerne er der derfor også mulighed for at vende tilbage til tidligere gennemgåede dele af undervisningen, repetere stof eller fordybe sig i særlige elementer. Læringspakkerne giver undervisere basis for planlægning af undervisningen, og særligt når det foregår i fællesskab med kolleger. Og det styrker elevernes læring. Både undervisere og elever kan med læringspakkerne få let adgang til faglige fællesskaber, finde inspiration og spare med hinanden. Læringspakkerne er et genialt redskab, både for elever og for undervisere på Mergentech.